Ja, hej Lea. Hej Rune. Jeg vil lige stille dig nogle spørgsmål omkring det, du tilbyder dine klienter. Ja. Du har lige udgivet den her bog, Kort og godt om hjernerystelse, Yep. sammen med Anja. Ja. Og den er rigtig spændende, og jeg kunne egentlig have lyst til, at du folder lidt ud, hvad det er, du ved masser om. Ja. Så prøv lige at fortælle mig lidt, hvad er det egentlig, du er optaget af? Altså grundlæggende så er det jo arbejdet med mennesker, der er blevet ramt af en hjernerystelse, og hjælpe dem til at forstå deres symptomer, forstå hvad der er sket ved den her hjernerystelse, og så håndtere det på en måde, sådan så hjernen får de rammer, der skal til, for at den kan komme sig. Og hvis det er meget, meget lang tid siden det skete, så er det jo mere det her med at håndtere, hvordan lever jeg med de her symptomer i livet, hvordan får jeg ordentlig livskvalitet ind i mit liv, og kan være med nogle af de symptomer. De kan ofte dæmpes, hvis man sætter gode rammer for sit liv. Så det er meget det her, det grundlæggende arbejdet med hjernerystelses symptomer, men også med energiforvaltning i hverdagen. Kan du ikke prøve at sige lidt mere om det der energiforvaltning? Ja. Hvad hjælper du egentlig mennesker med der? Energiforvaltning, det er sådan en lidt stor ting, for det er balancen imellem de forskellige aktiviteter, vi laver i vores liv, og så den ro og hvile, der også skal til indimellem, for at vi kan restituere, for at vi kan regulere os selv, og ikke have et nervesystem, der er i alarmberedskab. Og det er ofte det, jeg oplever med mine klienter, dem jeg arbejder med, at de har svært ved at regulere deres nervesystem efter at være blevet ramt af hjernerystelsen. Og det kan dels skyldes selve det, der er sket ved hovedtraumet. Nogle af de skader eller de påvirkninger, der kan ske, kan gå ind og forstyrre den balance, der er i ens autonome nervesystem. Det, der regulerer os og får os op i aktivitet, når vi skal det, men også tilbage i ro og hvile, når noget er overstået, når man er færdig med noget. Og der oplever rigtig mange er meget stresset efter en hjernerystelse. Så hvordan spiller stress og måske også angst ind på sådan et forløb, hvor man har slået hovedet? Det har tit en kæmpe stor betydning, både fordi at man bliver mere sansemæssigt følsom efter en hjernerystelse, så kan hjernen have lidt svært ved at sortere i sansindtryk, og så bliver vi lettere stresset og presset. Men også kan der jo komme stress af, at det er svært at leve sit liv, efter at have fået de her gener, fordi man måske ikke kan arbejde, eller ikke kan gøre de samme ting derhjemme, som man er vant til. Og så siger du angst, der er tit en rigtig stor angstproblematik, forbundet med at have fået følger efter hjernerystelse. Der er mange, der er bange for, at de skader sig selv ved at lave forskellige ting, eller bange for at gøre tingene værre. Så angst er sådan et centralt tema i mange af mine samtaler og forløb. Det her med at forstå, at symptomerne ikke er farlige, og det er okay at få symptomer, og at man ikke kan skade sig selv ved små hverdagsaktiviteter, selvom man får det lidt dårligt af dem. Ikke? Kan der også være folk, der er i tvivl om de har en hjernerystelse, og måske ikke føler sig ordentligt hørt af læger, eller psykologer, eller pårørende? Kan du hjælpe dem? Ja, det er der mange, der henvender sig med den her angst for, at et slag i hovedet eller et nakketraume, at det kan give dem hjernerystelsessymptomer, og de kan være i tvivl, når de taler med andre folk, om når de så bliver beroliget og får at vide på at høre, at det er nok ikke en hjernerystelse det her. Jamen, hvis man så i forvejen har en ængstelighed, eller har hørt nogle skrækhistorier om nogen, der har fået hjernerystelse efter mindre slag i hovedet, så er der nogen, der kan blive meget bange og have svært ved at tro på det,
som lægen eller psykologen siger til dem. Og der kan det jo hjælpe rigtig meget at tale med mig, fordi jeg har fagligheden. Jeg kender hele symptombilledet efter hjernerystelse. Jeg har haft hundredvis af forløb med mennesker med hjernerystelse. Så kan jeg være med til at afdække det her? Hvad er det egentlig for nogle symptomer, du har? Er der tegn på hjernerystelse? Hvis der er, hvad skal du så gå tilbage til lægen, eller neurologen, eller psykologen og fortælle, hvordan skal du håndtere det? Og hvis ikke der er tegn på hjernerystelse, jamen hvordan kan du så håndtere det? Hvordan kan du så komme videre og give slip på den her angst for at du måske er kommet mere til skade, end du umiddelbart føler? Kan man egentlig have brug for en til at koordinere sådan et forløb? Jeg forestiller mig, at der er rigtig mange muligheder for behandling, og måske også kan det være uoverskueligt at vide, hvad skal jeg egentlig tage fat i? Ja, der er rigtig mange, der savner en koordinator, eller en, der fortæller dem, hvilken form for behandling, der er det vigtigste, de skal fokusere på, hvis de overhovedet skal fokusere på behandling. Fordi det her forløb efter hjernerystelse, det er enormt svært at stå med alene, og mange savner den hjælp og sparring fra nogen, der ved, hvad der er på spil efter en hjernerystelse. Også kender de forskellige former for symptomer og de forskellige former for behandling, der er muligt. Så der har jeg tit den rolle som enten koordinator eller rådgiver i et forløb omkring, hvad er hjørnestenene i dit symptombillede, hvad er det vigtigste at fokusere på, og hvor skal vi starte? Og så kan jeg jo så nogle gange følge folk på vejen længere hen, og så sige, nå okay, nu har du været igennem den her form for behandling. Det kunne være synstræning for eksempel, eller det kunne være en osteopat eller en fysioterapeut, man har været i behandling hos. Nu er dit symptombillede sådan her, nu har du det sådan. Nu tror jeg, du er klar til næste skridt, eller til det her, eller til måske at blive lidt mere aktiv i dit liv, gå i gang med at arbejde igen. Så Lea, hvis nu man kan genkende det, du beskriver her, og mærker, at jeg har måske egentlig brug for at få kontakt til dig, eventuelt for et forløb, hvordan finder man så egentlig frem til dig? Man kan finde mig på min hjemmeside på hjerneliv.dk. Du kan også se mine kontaktoplysninger her under videoen. Og så tage kontakt til mig på telefon eller på mail, og så får vi lavet en aftale, hvor vi lige får snakket om, hvem er jeg, og hvad kan jeg eventuelt hjælpe dig med? Og så kan vi aftale samtaler derefter. Det kan både være fysisk i mine lokaler her i Lyngby, eller så kan det være online eller på telefon.